Hej venner, hvad så? Velkommen tilbage til vloggen. Jeg har en lidt kompakt, travl dag i dag. Pakket med en masse møder, og ja, så det første jeg skal lave i dag er ligesom at mødes med Vigil, en af mine kammerater, også en af drengene, som arbejder for No Nationality. Det er som er et tøjbrand, blandt andet den jakke jeg har på. Han skal hjælpe mig med at style mig. Og det glæder mig virkelig meget til. Jeg har længe snakket om, at jeg gerne kunne tænke mig noget af deres tøj. Og endelig er det kommet igennem. Så nu skal jeg faktisk mødes med ham lige om lidt her i Indre By, Indre København. Hvor han skal hjælpe med nogle styles og finde ud af, hvad for en størrelse jeg er, og hvad for en stil jeg er. Og så forhåbentlig får jeg en masse lækre sager ud af det. Så det glæder jeg mig til. Lige nu skal jeg bare finde en parkeringsplads. Og det er jo et helvede lige pt. Nu kan jeg lige se det sted, hvor jeg plejer at parkere. Det er en ordentlig stor byggeplads. Så ja, det har godt gået noget tid, men jeg skal lige finde et sted, hvor jeg kan parkere. Og der er masser af biler herinde lige nu, så det er lidt noget lort. A few moments later. Okay, det var sgu da rimelig heldigt. Jeg fandt sgu lige en plads her, lige ved Dangle Chair. Og nu har jeg lige prøvet at ringe til den gode Vigil, og sagt, at han skulle skynde sig, fordi altså forsvinder pladserne stille og roligt. Det kan jeg se, det gør. Lige nu er der to pladser nede, ikke? Så Vigil, skynd dig! A few moments later. Nu skal han altså til at skynde sig lidt, fordi at jeg har altså også lidt travlt, Vigil. A few moments later. Det vi skal i dag, det er, at vi skal finde noget tøj til dig. Vi skal finde ud af, hvad der klæder dig, og hvad du godt kan lide. Ja, lad os skynde os over. Okay? Jo. Og du fandt simpelthen en parkeringsplads. Ja, forladt bileby. Yes. Nå, nu står vi altså ude for en flagstor. Velkommen. Ja. Hej. Det er ja. Hvis der er noget, vi er gode til hos NN, så er det jo bukser. Altså, vi er jo bukse-champs. Jamen, jeg så, at I havde sygt mange bukser, og jeg vidste slet ikke, hvor jeg skulle starte henne. Det kan jeg godt forstå, og det er derfor, jeg tænkte, at det er nemmere, at vi kommer ind i butikken. Du prøvede nogle ting, og du fandt ud af, hvad der er. Det her er vores udgave af... Yes, altså jeg skal ikke kalde for tight. Nej, jeg har... der må gerne være lidt rum. Der må gerne være lidt rum, jeg er ikke... Skal det være noget, som er lidt streetet, eller lidt pænt, eller... Det må godt være lidt streetet, ja. Det må godt være lidt pænt også på samme tid. Og by the way, Vigil, hvad er du inde hos NN? Ansvarlig for PR kommunikation. Yes, men Vigil er også stylist. Ja. Og har været det for Remy. Ja. Under... X-Factor. X-Factor. Og blandt andet lavet... Altså, Vigil laver så mange ting, han har så mange titler, jeg kan ikke finde med. Falsoff, Christoffer, Anders Dækker, Esben Bjerg. Jeg dropper dem bare, mand! Og nu også for Kenneth. Ja. Og det er jo faktisk den opgave, jeg vil have. Der tænker jeg måske allerede, det bliver lidt for tight. Det er for smalt. Okay. Det må godt være lidt... Hvad med sådan noget her? Er det lidt her? Er det for lidt? Nej, det ser vildt comfortable ud. Det er monster comfortable. A few moments later. Vigil? Yes? Der er ikke flere bukser, jeg skal prøve at tage min egen bukser. Nej, det er vej. Okay, de fungerer så. Alle sammen rimelig gode, de bukser. Nu ved jeg ikke lige helt, hvad han ellers vil finde til mig. Så lidt spændende. Jeg kunne faktisk bedre lide dem her, end de andre, fordi de andre sad bare lidt tight. Men du har nærmest frie hænder til at starte med. I will. Det ud af for os er en kombination af en skjorte og en blazer. Ja. A few moments later. Nå, men tak, Vigil. Selv tak. Tak for hjælpen. Ja, jeg glæder mig sindssygt meget. Og tak, Magnus. Ja, tak for hjælpen. Jeg er jo normalt rimelig dårlig til det, når jeg skal prøve tøj på. Og jeg er sådan rimelig hurtig. Bestiller bare for webshop. Supreme. Endelig havde han tid til at hjælpe mig med at finde noget tøj. Mm. Så er det, ja, jeg glæder mig til at modtage det. Bare husk at swipe up, eller bare lige læse her i underteksten. Jeg tagger Michelle og No Nationality i kommentarfeltet eller noget. Så husk at se ham på Instagram. Han er rigtig god til at spise magnumis. Jeg er den bedste. Jeg er den bedste magnumspiser, der er. Så er vi kommet til Skodsborg, og det gik rigtig godt sammen med Vigil. Så fra noget, der gik rigtig godt, til noget rigtig ærgerligt. Jeg har så lige opdaget, at der er en nar, der har påkørt min bil, som I kan se her. Kan I se det her ridse her? Jeg ved ikke helt, hvornår det er sket, men jeg gætter lidt på, at det er sket her i går eller i forgårs. For der har jeg ikke brugt bilen, og det passer meget godt med det sted, hvor jeg holdt, at en person skulle have paletparkeret ind her. Men personen har altså ikke efterlandet sæde, så det synes jeg er virkelig en nedtur. Den her bil skal snart afleveres, så derfor synes jeg, det er ekstra nedtur, at jeg skal aflevere en bil, der nærmest næsten. Den var faktisk helt risfri inden den her skade her. Så når jeg er færdig med den her opgave sammen med Peter og Esben, så kører jeg ud og parkerer min bil der, hvor jeg parkerede i går. Og så laver jeg lige en check rundt og se, om jeg kan finde den motherfucker, der har ridset min bil.
Det er ikke just en særlig flot skade, den er hele vejen op her. Noget af det kan pusses. Noget af det er rimelig fucked. Den her del her er rimelig fucked. Den her del er rimelig fucked. Det her er ramt rimelig hårdt. Det her op kan heldigvis pusses lidt, tror jeg. Alt det her lort her, det er fucked. Hvorfor er du ikke til CrossFit i morgen? Hvorfor er du ikke til CrossFit i morgen? Jeg var træt. Det er godt, så er du fristet nu. Ja. Den skadede CrossFitter der. Hvad er der galt med dig, Peter? Ikke noget. Det er livet. Det vidste jeg heller ikke. Ja, ja. Jeg har bare lidt ondt i hoften. Så er lavkagehus i Esben. Jeg smutter, boys. Hvad er det? Du holder her? Ja. Jamen, må jeg se, hvad der er sket med min bil? Den her. Men vi ses. Det vi gør. Tusind tak. Vi kan lige tage nogle flere, hvis det er. Hvad sagde du? Vil du komme ud og se? Har du noget smart at sige til mine followers, til min vlog her? Eller Esben også? Ved du hvad, du skal til at vlogge lidt mindre, og så skal du til at crossfitte lidt mere. Fordi selvom du er asiat, så kan man altså godt se, at du er ved at komme op i årene. Jamen, jeg bliver heller ikke yngre. Du bliver nødt til bare at bruge din krop lidt. Jeg kommer, hvis ham der han kommer. Sådan fungerer det ikke. Nej, okay. Så fik vi lige hurtigt skudt de billeder. Det var bare lige hurtigt. Jeg foreslog, at vi skød en anden dag også, fordi jeg ikke helt lige synes. Pressebanden skal bruges til lige netop det her. Det her er de billeder, de skal bruge til sådan noget kvind halløj. Peter fik også lige tjekket min ris. Rimelig irriterende ris. Det er ikke bare en ris, det er jo en stor plamage af riser. Så nu, næste job er faktisk fælledparken. Jeg skal over i parken, FCK-parken. Jeg skal nogle billeder ned til... Undskyld, til FCK's fanshop. Puha, jeg kan virkelig godt mærke på mig selv, at jeg er sindssyg irriteret over den ris, jeg har fået på den der bagende der. Så irriteret over, at folk ikke kan finde ud af at skrive en fucking seddel, når de har lavet noget. Så skal jeg fucking sidde med det og finde ud af det ene eller andet. Altså, nu skal bilen jo også fixes, så det vil sige, at jeg skal ringe ind, få det fixet, og så skal bilen også sættes til side, fordi den skal jo fixes. Det kan jeg jo gøre, mens jeg kører i den. Så det betyder bare lidt, at når en person gør sådan noget fucking lort, så er der altså, går det altså ud over en anden person, men det går ikke kun bare ud over bilen, det går også ud over personens tid. Og det er bare sådan, puha, skam dig. Jo, så er jeg tilbage igen. Jeg tog lige at spille Fortnite, inden jeg skulle herover i parken. Over et nyt zone, jo. Og jeg vandt med 6 kills, jo. Nå, men jeg står også i parken her, og skal ind og fotografere parken. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, jeg skal helt præcis. Men jeg ved, at vi kunne ikke skubbe det til tidligere, fordi der åbenbart er en anden UEFA-kamp nu her. Ingen anelse om, hvad det er for en kamp. Jeg går som sagt ikke mega meget på fodbold. Men jeg er her nu. Bare fuldstændig blandede billeder, vi tager til med kugleparken. Sådan lidt komiske steder på bakken, ja. Med tårn og pakke. Close up på trapperne selv. Ja, jeg må godt gå herop og... Så hvad er det, vi ikke skal tage billeder af, siger du? Tage billeder af græsset, og helst undgå alt med UEFA-banner. Så, der er det job. Fixet and done. Der var dog et eneste problem. UEFA kampen op lige her, faktisk i morgen. Og så var der selvfølgelig en masse UEFA-reklamer, og det vil FCK ikke have med. Det er lidt skørt, fordi billederne skal ikke engang afleveres i morgen, så jeg kan ikke se, hvorfor det skulle have så meget, at jeg skulle ind i dag, tage billeder, og så bruge en helvedes masse tid på at retouchere alle de der reklamer væk. Det giver ikke nogen mening, men så er det enten det, eller så må jeg komme tilbage og tage de der billeder igen. Det kunne jo bare have været lidt mere smart, hvis de havde vidst det på forhånd. It's a job. That's how it is.